Hej, og velkommen til den her video. Vi står inde i slikbutikken lige nu, som I kan se en helt række. Men du kom, jeg tager noget slik til dig. Vi tager helt det samme. Shift, der kan lige flush. Men du kan bare komme hen til. Jeg tager bare til dig. Okay? Så kan du holde kameraet, fordi der står nogle af de ting og sådan noget. Det må du jo. Okay, tag min pose. Nej, der skal du bare selv holde. Der kan du godt holde imens. I den anden hånd, så holder du bare. Okay, vi skal i hvert fald have. Okay, en af dem. Ej, 2 hver. Nej, fordi det er lidt for meget. Men det er lidt for meget. Du ved ikke, hvor meget de koster. Så har vi en af. Kom. Vi skal også have tatoveringer. Vi tager kun én tatovering hver, fordi de er også nogle, der vejer lidt meget. Tog du lige samme farve, eller hvad? Ja, vi skal have samme farve. Vi har kun lige blandet på. Vi har blandet på 30. Ej, ananas. Ananas. Ej, så vil jeg ikke også smage dem, der vi har aldrig smagt før. Jeg har smagt dem før. Nej, du har ikke. Jeg har. Har du? Ja. Altså, de smager fint nok. Vi tager dem. Men jeg leder efter. Jeg synes, de smager af lort, så. Vi skal også. Så vi kan se, om vi spiller det ud. Vi har faktisk... Jeg har ikke brug for de der. Jeg har aldrig smagt før. Hvad? Jeg har aldrig smagt før. Vi skal jo lige vise kameraet dem. Nej, vi skal jo vise tingene, vi tager. Det skal jo først gøre det hjemme. Men jeg kommer til at gøre sådan her hele tiden jo. Ej, okay, jeg tror lidt på det. Ej, så vi tager sådan en her mund. Sådan en fersk. Men det er jo bare det samme som de der runde. Husk at like og subscribe til vores kanal. Ej, en pizza. Hvad med en pizza? Jeg har brug for pizza. Nå, men der er nogle bedre pizzaer. Jeg så du godt. Vi skulle have den der chili, ikke? Jo, fif. Ved du, hvad der er inde i den der? Dem her har vi aldrig smagt før med. Jeg har i hvert fald ikke. Har du? Det er de der klamme nogen, du. Nej, det er det ikke, Sif. Det er normale. Nej. Jo, det er normale. Jeg har smagt dem. Det er helt normalt. Har du smagt de her før, Sif? Jeg elsker dem. Hvor er chilierne? De der. Sif. Det er jo kun mig, der bliver filmet. Skal du ikke? Nej, jeg er stadig her. Okay. Så har vi taget chilibær. Ja. Skal vi ikke have taget rottebær? Vi så rottebær. Jo. Det smager godt. Vi finder nogle... Sif, har vi smagt de der 2 slags? Har du smagt de der? Ej, jeg er virkelig bange for at smage. Vi tager 2. Ej, skal vi tage dem? Ja, de ser lidt giftige ud, men altså... Ej, de er hårde. Hvad? De er vildt hårde. Okay. Forresten, vi skal taste-teste dem. Det er det. Derfor vi finder alt muligt sådan... Slap noget. Jeg kan ikke lide de der frø, jeg har smagt dem. Ej, hvorfor er de... Ej, jeg skal i kassen ind. Det er bestemt. Der er 100 kalorier i. Sif. Sif. Det er der, ikke? Det med kylling. Er det? Jo. Ja. Det har jeg set på YouTube. Har du set de der på YouTube? De der har jeg aldrig smagt før. De er så meget på YouTube. Jeg har smagt dem. De smager skumduks. Ja. Jeg har altid troet, de smagte af medicin. Nej. Skumduks. Men nu? Ja. Nej. Jo. Nej. 2. Nej, hvad med de her 2? Ej, nej. Ja, præcis. Jeg prøver den her. Nej, vi prøver den her. Den her har jeg aldrig prøvet før. Okay, vi tager den. Jeg må ikke røre ved det. Skynd dig nu at tage den ud af min pose. Der er plastik på med. Den kan jeg aldrig smage før. Jo, du har. Nej, det er min. Det er præcis den der, bare store. Nej. Nå, men Det er ikke mine små mini, er det de er samme fordi, som vi de er i store. slikbutik. Det er derfor, vi ikke snakker så højt. Måske har nogen af jer set den her slikbutik før. Den er vildt god. Det er Nutins fætters. Den er vildt god. Skal vi ikke bare stoppe med at tage mere nu? Lad os lige gå over og veje. Ja. Men altså, vi vejer
Jeg tror, vi har varet for 30. Mor, jeg tror, vi har varet for 30. Nej, det har vi. Men vi vejer lige, fordi det koster vi en ting ved siden af nemlig. En lille ting ved siden af. Og mor, vi filmer stadig. Mor, vi filmer stadig. Men husk at subscribe. Husk like og subscribe. Hej, vi med ham. Mor, kan. Men Hvor meget vejer det? Maria, har du taget de her dødningehuer? De er så gode. Det er lakrids og jordbær. Nå, det er min yndling. Mig og Malu har også taget dem. Ej, det er min det er seriøst yndling. Ja, det er også mig og Malus. De er virkelig også gode. ja, mor, må jeg godt filme dig? Ja, selvfølgelig må du filme mig. Det er min mors kanal. Det er min mors kanal. Vi kommer til at stjæle nu. Og det er min storebror. Hvor meget vejer det? Hej. Nå, lad Han os sagde hej. se, skat. Hvad har du? 26. Det siger, Ja. vi faktisk har 4 kroner op til 30. Ej, det har mig og Malus. Hvad med, at vi bare lige fylder op til 30 blandt selv, og så kan I tage en lille ting sådan. Okay. Ej, lover du? Ja. Ej, tak, mor. Så blander vi. Så blander vi. Mor, jeg er væltet. Okay, så blander vi cirka 2 ting her. Asif, du tager altså den her telefon bagefter. Ja. Malu, de har jeg aldrig fået. Ej, Malu, det er små katte. Det er små kattehover. Ja, prøv at tage sådan en. Fedt. Og du tog du også en rød? Nej, det er også sådan her. De smager dårligt. Den har jeg smagt før. Og så sådan en der mere kan der godt være. Vi bliver nødt til at smage sådan en. Vi bliver nødt. Jeg synes, det smager lidt godt. Sif, husk, de skal jo springe i munden. Nej, det kan jeg ikke lide, når det springer i munden. Det skal vi. Fordi jeg sprøjter den anden vej. Det er myslibar. Det er myslibar. De koster mere. Sif, jeg vil ikke gøre det, hvis jeg var dig. Det vil jeg heller ikke. Men jeg kigger bare lige. Vi kunne tage en skumpenøg. Den har Sif, den har vi ikke smagt før. Nej. Jeg tror altså, vi har varer for 30 nu. Ja, vi var. Maria! Er det 30? Sif tager jeg lige lidt. Hvis ikke er vi kan tage en ting, som... Det er 20. Hvordan faldt den til 20? Okay. Så. Den har ikke rørt sig. Okay, den har rørt sig lidt. Der er stadig plads til. Der er stadig plads. Okay, vi tager den der, som du godt vil. Okay? Den der, Sif. Nej, den der. Ja. Yes, jeg fik min vilje. Den der, Kom. Jeg ved, hvad fanden vi hader selvfølgelig, fordi... Nej, vi kan godt tage den her også. Nej. Nej, for den smagte vi sidste gang nemlig. Nej. Nå, så også tag den. Kan vi ikke Tag begge to. Så tag begge to. Bare gør det. Min mor siger okay. Ja, hej. Lige slip på det. Vil du lige samle dem til dig? Okay, Så får jeg det her. Ja, det samme. Det er det samme. Okay, nu er jeg færdig. Nu tager jeg dem. Jeg tror, vi har varet. Ja. Hvis vi ikke har, så er der noget galt med hjemmeskriven. Maria! Mor! Vi har varer på 30. Har lidt ondt i maven. Altså, lidt ondt i maven. Ikke meget, ikke sådan overdrivende meget. 44. Vi har vejet for 44. Nej. Mor! Vi har kommet til at veje for 44. Nej, vi kan lægge noget tilbage. Vi kan lægge de her ting tilbage. Vi har kommet til at veje for 44. Ej, Mole, det er jo alt for Må meget. vi ikke prøve? Nej, Malu, vi lægger de her to tilbage. Vi lægger de her to tilbage. Ej, Nico, han siger, det er okay. Okay. Vi kan alligevel ikke lide dem her, Malu. Det er lige meget. Vi bliver nødt til det. Så vi kan tage den side af. Men jo, vi kan. Vi gør det. Lille Altså, ting. mor, hold lige kameraet. Jeg skal bare lige binde knude på. Det gør dem op i kassen. Ja, hun er meget høj. Ja. Der var jeg også med den her. Men Sif, jeg overvejer, om vi skal gøre noget nemt og hurtigt. Hvordan blev jeg kamerafilm? Ja. Men Sif, det er din tur til at filme nu. Jeg gider ikke mere. Her. Nu er din tur. Nå ja. Så tager vi bare den her. Jeg tager blå, men der er ikke flere blå. Så er de så rød. Hvorfor er der ikke flere blå? Det her, det er kodasmag.
Det blå bøger. Det er cola-smag. Okay. Eller så er de oppe af, eller så det der er cola. Jeg tror, det her det er cola. Nej. Jeg tager den her. Jeg er ligeglad med dig. Jeg tager den her. Ja, vi tager den. Ja. Så vi tager den her. Det er sådan noget... Dip it, enjoy it. Ja, Det er sådan en det er i midten, og så er der 3 i hver til det. Ja, det tager vi. spændende, mand. Giv mig et spoon. Skal vi tage det? Ja. Godt. Ej, hvor fedt. Nå, så er lidt... Hej. Ja, vi skal jo egentlig bare det hele på, ikke? De der løse nogle, ikke? Ja, det må vi gerne. Du må meget gerne lukke. Ikke luk de her. Dem skal vi spise i bilen, mor. Nej, men damen har lige spurgt, om hun skal lukke den. Nej. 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 Vi mangler lige det sidste her. Tænk, hvis jeg havde kørt uden dankort. Nej, de skal ikke gå. Dem skal hun bare have hånden her. Okay. Kig ned i kameraet. Morbeller. Lidt dyrt. Jeg tænkte, jeg tager. Det kan være lidt. Jeg har ikke dit ansigt. Eller Hvad hvis de har? er der facen det? For satan. Skal vi også tage den her for 12 kroner? Nej. Hvem er det? Det er nok Nikolaj, der blander for mest. Nej, det er nok mig. Hvad sagde du? 400 hvad? 122. Det er dyrt at være til butikken. Det må nok sige. Vi går ud og siger. Det er den der, jeg lige har fået med i skole. Ja, de her får jeg lige har med i skole. De vil Vi må godt være en stor solvand, du vælger. Eller en vand, Nikolaj. Eller en pose chips. Eller en pose chips. Vi skal ikke have noget vand. Det har vand herinde derhjemme. Smukt. Ja. Nej, ellers tak. Værsgo, og lige nu. Så har vi det der. Vi skal smage det derhjemme. Nej, jeg skal smage de der i bilen. De ikke der alle. Nej, en. Jeg smager det. Okay. I dag har vi været slikbutikker, og så har vi købt den her. Det er det, vi først skal smage på. Ja. Okay, vi skal bare lige have åbnet den. Venlig. Skal vi ikke præsentere alle tingene, og så? Nej, det skal man jo gerne, når man skal spise det fast. Selvfølgelig. Hej. Hej, det er lidt svært at åbne. Nej, det er easy peasy. Hvorfor åbner vi hele skralden? Det ved jeg. Se, nu ser de sådan her ud. Ja. Jeg fortryder lige, at vi tog den her. Ja. Kan jeg det? Jeg tror, vi... Se. Hvad er det? Prøv lige at lugte. Prøv at smage det der. Prøv at smage det der sauce. Men. Ja, men det smager cola. Det smager cola. Det smager så dårligt. Og så har vi den her lille stang, og så dypper man det. Det ser helt, det ser helt mærkeligt og klamt ud. Ej, det ser virkelig lækkert ud, det her. Hvorfor smager det bare ikke? Prøv at smage det. Plastik siger jeg bare. Det tror jeg lige, vi lægger. Det smager ikke dårligt. Det tror jeg lige, vi lægger låg på. Ja. Den adbefaler vi ikke, at vi skal have. Nej, prøv at sætte det på. Nej, det gør vi godt nok ikke. Så kommer vi til sådan nogle her. Nå, skal vi... nej. Så skal vi smage den her. Nej, ikke nu. Nej, men jeg kommer og klipper. Nej, man holder den. Jeg kan ikke lide sådan. Ej, den er heller ikke rigtig tit. Jeg glæder mig. Der er hul i her. Er du
der. Okay. Og så kan man dryppe det op sådan her. Det er jelly. Og det smager virkelig godt. Plejer det ikke bare sådan nogle bløde noget? Er det for gammelt? Det er blødt. Prøv at se mit. Ja, men mit er sådan, kig. Mit er jelly. Ja, det er. Okay, det skal være jelly. Så prøver vi sådan en her. Okay, og du tog ikke saksen med herovre? Nej. Det skulle du med, jo. Ja, okay, jeg lægger lige det her. Det er det, jeg kan gemme til senere. Gemme til senere. Okay, gemme til senere. Ej, det tror jeg ikke, du vil. Min er mindre end din. Og din har også hullet det op. Ellers kan vi bare... Ellers skal vi ligge på hver sin papir. Ja. Lad mig her til dig, når du... Oh shit. Ej, men er det nede? Ja, der røg en jelly. Jeg ved bare ikke hvor. Okay, nu skal vi smage. Denne her. Det smager bare lige så. Den smager det samme. Lad os nu se, hvad den her der kommer til at smage. Det er dyrt. Okay, nu skal vi smage en anden. Jeg tror, resten bliver lækkert. Ej, det tror jeg ikke. Altså, resten slik. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror virkelig ikke, det gør. Ej, så røg jeg slik. Det var den der. Okay, jeg er slet ikke klar nu. Shit. Okay, det ser sådan ud. Det smager alt det samme. Jeg skal ikke have... Det lægger vi også over til siden. Den ligger over til siden. Nu tænker jeg på, om vi skulle smage den her. Jordbæren. Nej, men banan. Jordbæren. Nej, banan. Hvad farve er den? Hvad farve er den? Det var lige. Den bruger lige så. Ja, den her. Ja. Jeg skal have alle banan. Så siger jeg farvel til. Okay, nu smager vi den. Nej, ikke den. Jo, den. Er det ikke den? Jo, den her. Ja, 3, 2, 1. Der smager banan, men... Den smager vildt godt, men den var alt for hård. Jeg kunne ikke tykke. Jeg skal bare sige. Nu vi kommer til at tykke next. Det elsker vi. Så skal jeg krydse. Jeg kommer også noget til senere. Og hun med Maria en masse af de her. Det jeg hader den her. Det er den værste indtil videre med de her. Ej, okay. Musen. Jeg starter med halen. Ja, det gør jeg. Det er godt. Over til siden. Så er jeg også lige røven. Hvor også godt? Ja. Smager det? Det er lidt. Okay. Vildt godt. Smager vildt meget valmue. Anbefaler. Virkelig. Ja. Maria har sendt den der slikvideo. Jeg kan bare gøre om lidt. Men kender I de der vandmelon tyggegummier? Skriv ned i kommentaren, hvis I gør. Fordi de smager for sygdommen. Nu skal vi prøve de her tyggegummier. Men dem tyggegummier har vi smagt så mange gange, og det har mange af jer også. Så det er kun tatoveringen. Som der er surprise. Ja. Tyggegummiet ligger bare herhen. Ja. Jeg er lidt bange. Altså, hvad er din? Vis lige. Ej. Min er god. Min er sådan en vildt flot en. Må jeg lige se min? Ej, må jeg få din? Big trade. Må jeg se din? Nej. Min er vildt grim. De kunne også godt lægge nogle hunde eller sådan noget. Ja. Jeg er enig end bare sådan nogle monster. Din er meget federe end min, du. Skal man egentlig putte vand på dem her? Nej, ellers så kan man slikke på dem.
Nå ja, det kommer nu. Det er okay. Det gør jeg altid. Nej. Et monster. Hun er mærkelig, okay? Ja, så gør du det. Godt. De skal sidde 20 minutter. Nej, 30 sekunder. Okay, vi kan smage på noget mere. Se, det er her. Også ja. Godt. Okay, hvad med den her, der skal smage af yoghurt? Ej, jeg tager den bare endnu. Nej, Sif. Jeg er lige glad, hvis jeg ikke fik den. Den blev ikke så god. Jeg tager min af. Nu smager vi den her, der smager af smage af gammel yoghurt. Altså, de bliver aldrig så gode jo. Den her burde smage af yoghurt. Vent lige. Sif, du må ikke gøre det med mig. Jeg tror virkelig ikke, den her smager godt. Det smager jeg heller ikke. Ja. Smager ikke alt for fræk. Nej, faktisk lidt godt. Man kan godt få lidt kvalme af den. Ej, den der lyserød smager af, hvad nu hedder, yoghurt. Nå, lad os smage den her. Så, de her de er nok værst. Ja, lad os smage den her. Okay. Jeg tror, den gør blød tunge. Bare have den på tungen. Nej, tak. Nej, ikke så god. Hun elsker alt slik. Jeg har ikke fået til. Dem her prøver vi til sidst, chilierne. Godt. Sif. Du kan godt lide katte. Så vi har et katterod. Og så har vi også det der tyggegummi. Det smager vi også til sidst. Det er alle smagt nu. Det har jeg smagt så mange gange. Og derfor vi gør det til sidst. Det er en god idé, du tager den der ud og gemmer den til senere. Sådan så vi kan smage noget andet. Vi har sådan en her jordbær, som vi også skal få smør på. Og sådan en kat. Og dødning på. Og ananas. Ja, og chili. Den der var værst, nu er nok den der med det blodpølver. Men den her bliver også meget slem. Jeg har lyst til at se de her. Men jeg kan bare ikke huske, sådan, hvordan de smager. Jeg skal lige nok med. Nej, for jeg skal lige se, om det er vingummi eller det der pulver. Ja, når hun er gået. Vi kan bedre stille en dødning over for hendes. Det gjorde det der. Nej, what? Du skal lige vende på værken. Jeg skal lige vise dig noget derinde. Kom. Hvad nu? Nej. Vil du huske nu? Ja. Hvad sker? Kom. 2. Ja. Nå, I må altså godt få en dødning i hovedet til det. Er du ude på at tage mig væk fra stuen, så I kan stjæle? Hvor meget har du lige taget med jer? Men lige vil også have, så må det jo så lidt ekstra. Ej, det er også til Torben. Måske. Så kan jeg bare spise det her nu. Det ser just det der lort. Ej, jeg havde det der. Det er det der saft, der gør det. Nu skal vi også lidt kost op. Eller hvad er den her? Det skal jo smøre chilien. Nej, jeg smører først chilien til sidst. Sådan er det. Så er jordbæren. Jeg skal lige spise min dødning nu. Hvad? Jordbær. Så bare det kommer til at smage. Først det grønne. Først det røde. Smager noget. Jeg er enig, det smager ikke noget. Så skal vi bruge katten. Eller så tager jeg lige noget vand. Jeg har faktisk æblejuice så. Okay. Vi skal smage. Luk lige øjnene, Sif, det er en surprise, det her, jeg kommer med. Luk øjnene. Sif, luk øjnene. Jeg har lukket øjnene. Sikker?
skal smage katte. Kat. Den her smager jo bare. Ja. Og her vælger vi så at stoppe dagens video, da Sif simpelthen er ved at kaste op af at smage på alt det her slik. Så ja, det handler om at stoppe, mens lejen er god, og pigerne havde en fest. Så ja, der er ikke andet at sige. Tak fordi I så med.